Og det betyder så, at alle handelsaftaler og alt, hvad man skal lave, skal man i princippet have på plads i løbet af de første 6 måneder næste år. Således de kan nå at blive stemt igennem de forskellige steder og så videre. Så det er igen serious business. Det, det frem for alt markerer, det er, at man ikke kommer til at rulle tilbage til det gamle, at Brexit kommer til at blive effektueret, at man kommer til at melde sig ud af EU. Man kommer til at være ud af EU. Og det vil sige, den her fortælling, man har om det, at man ligesom, man kan ikke skrue tiden tilbage, altså fremskridtet, altså det hele går fremad, jamen det er rigtigt nok. Pointen er bare, at det udvikling, vi har gang i EU, ikke nødvendigvis er fremskridt. At på mange skridt, på mange områder har det faktisk været et tilbageskridt, eller stillstand, eller mangel på at gøre det, vi i virkeligheden skulle have gjort. Man kan jo sammenligne med, hvad der skete i EU de sidste 30 år i form af økonomisk udvikling, og hvad der skete i Kina de sidste 30 år i form af økonomisk udvikling. Og vi kan jo stadig godt sige, at vi gennemsnitligt har vi det bedre i Europa, end man har det i Kina. Det begynder så i Danmark, ja. Men hvis vi tager hele Europa med, inklusive Rumænien og Bulgarien osv., så kan man faktisk have store spørgsmålstegn ved det. Men pointen er, hvis man sammenligner med, hvad der er udviklingen, der har været over de sidste 30 år, så er det en enorm forskel. Og derfor, så det faktum, at man nu siger, jamen, så kan man jo gå en anden vej, er utrolig interessant. Og det er det også i form af, at indtil nu, så har briterne jo så at sige været en del af det europæiske system. Nu, hvis de pludselig er udenfor, så skal de jo finde deres egen vej. Og det vil sige, hvad vil de så gøre vis-à-vis Kina? Vil de så gøre det oplagte, nemlig at sige, jamen okay, så bliver City of London et finansielt hop for Kina for eksempel. Så går man den vej, fordi det er der pengene er, det er der handlen er, det er der fremtiden er. Eller for den sags skyld også med hele det her, klimahysteri, og hvor man nu har det her officielle ord klimatosse, som jo på en eller anden måde er indbegrebet af at være en dansk folketingsmedlem, eller hvad, en dansk del af eliten. Jamen hvad så der? Kommer man til at fortsætte med det, eller kommer man til at må ligesom sige, hvis vi skal overleve, så kommer det altså ikke til at blive at bygge vindmøller, så kommer det til at blive at bygge nogle kernekraftværker, så vi har noget energi, elektricitet, og vi har noget at konkurrere med. Det COP25-møde, vi havde i Madrid, viste i hvert fald med meget stor tydelighed, at den her, igen, det her diktat fra det europæiske oligarki, altså hvor man har sagt, nu har vi besluttet, nu går vi ind i den efterindustrielle tidsalder, ind i servicesamfundet. Nu er vi væk fra industrisamfundet, nu er vi over i forbrugersamfundet. Nu er vi over i et samfund, hvor vi ikke længere behøver videnskabelig og teknologisk fremskridt, hvor vi ikke længere behøver økonomisk vækst. Nu skal vi så at sige til at drosle ned for forventningerne. Nu går vi over i en grøn omstilling, så vi ikke belaster jorden så meget. Og alt det her, jamen det, der er mange, der mener, det lyder meget godt, og det er fordi, de ikke hører, hvad det egentlig er, der bliver sagt. De tænker ikke konsekvenserne ind. Det lyder jo meget godt at sige, jamen skal vi ikke leve op til 70% CO2-reduktion i 2030? Ja. Hvorfor ikke altså? Det koster jo ikke noget, vel? Og det gør det. Så kan man jo sige, jamen hvis man nu lægger det foran folk her og siger, her har du, det her det er din lønseddel, som den er i dag, men nu har vi besluttet, at vi skal lave en grøn omstilling. Så derfor så sænker vi din lønindtægt med 15%. Fordi det går så ubeskåret til den grønne omstilling og til, at vi kan opnå en CO2-reduktion på 70% i 2030. Du skal bare skrive under der. 15% af lønnen, det er jo ingenting mod os at løse denne store krise. Vel? Og så længe det er rent akademisk, så længe det er andre folks penge, så længe det er dem derude, der skal betale, så gør det jo ikke noget. I samme øjeblik som, at
man selv, så at sige, skal give afkald på sin levestandard for disse idealistiske såkaldte mål, så er det en helt anden ting. Og det var det, man så på COP25 i Madrid. Altså på den måde minder det lidt om det, der skete her i København i 2009 på COP15, hvor vi jo også var meget aktive udenfor og sagde, at det her drejer sig ikke om klima, det her det drejer sig om folkemord. Det drejer sig om, at der er nogen folk, der mener, at vi ikke skal have udvikling rundt omkring på jorden. Og derfor så vil de bilde folk ind, at det kan man ikke tillade sig, fordi så ødelægger man jordens klima. Og ser man på videnskaben, så er der ikke belæg for det. CO2 er ikke noget problem. CO2 er ikke noget dårligt. CO2 er noget godt. Det er føde for planter, og planter er en god ting, ikke en dårlig ting. Pointen er, det skete altså også i COP25. Nu skulle man pludselig, altså igen, verden, man sagde jo, vi havde denne store, store forbrødring i Paris på COP21, hvor at alle ligesom stod og klappede bagefter over, at man nu var blevet enige om de her klimamål. Og pointen med, hvorfor stod alle og klappede? Fordi det var uforpligtende mål. Fordi der grundlæggende set, skriv hvad du har tænkt dig at gøre på det her stykke papir, så lægger vi det hen i stak. Og hvis det så viser sig, at du alligevel ikke kan gøre det, gør det ikke noget. Det er ikke forpligtende. Der er ikke nogen, der kan komme efter dig. Så du kan bare skrive, hvad du har lyst til. Og det gjorde altså. Og alle var glade, fordi det var en gratis omgang. Nu sagde man, nu skal I faktisk til at levere og gøre alt det, I har skrevet, men ikke nok det. I skal også lige stramme den med til 20% eller mere. Og så var begejstringen væk. Så var der pludselig ikke. Jo, EU-landet sagde, at vi skal få fremad med jer, ud over klippekanten, kære lemminger. Men USA, som jo har meldt sig ud af det her, Rusland, som ved, at det er fup, Kina, Indien, mange andre lande, også lande som Australien, rigtig mange ulande, de sagde, det her går vi ikke med på. Hvorfor skal vi stoppe vores udvikling? Det vil vi da ikke. Vi har krav på udvikling. Hvorfor skal vi ikke have lov til, at vi bliver lige så udviklet som Europa? Og så er der en masse lande, som sagde, okay, vi kan godt gøre noget af det her, hvis I giver os en helt masse penge for det. Men der var bare ingen, der havde lyst til at betale nogen penge heller. Så derfor kunne man ikke blive enige om disse ting. Derfor så har man skubbet problemerne og siger, det tager vi næste år i Glasgow. Og igen, bliver problemet løst der? Nej, for problemet er, at det, man har gang i, er ikke videnskab. Det er ikke, hvordan vi kan organisere vores aktiviteter og vores økonomi på en måde, så vi alle sammen bliver rigere. Hele præmissen for det her, den her klimakampagne er det modsatte. Det er, hvordan skal vi mindske vores økonomiske aktivitet? Eller gøre tingene på en måde, så det hele bliver meget dyrere? Så kan man ikke være flere mennesker med en højere levestandard, som man kan, når man har videnskabelige og teknologiske fremskridt. Så bliver det det modsatte. Så kan man være færre mennesker med en lavere levestandard. Og der er det så, at størstedelen af jordens befolkning melder ud, hvorfor skulle vi det? Og interessant nok, hvis man ser på dem, der så at sige, var kernen i modstand i Madrid, jamen så er det, hvad vi har beskrevet som løsningen for verden, så at sige. Nemlig, at USA, Rusland, Kina og Indien finder sammen. Fordi de alle sammen er lande, der er så store, at de har en vis... at de ikke bare tager mod diktat fra de internationale systemer. Og når det gælder Kina og Indien, så har vi pludselig også 40% af jordens befolkning med her. Hvis disse fire lande går sammen og siger, at nej, det vil vi ikke, vi vil have et andet system. Vi vil have et system, der i stedet for garanterer økonomisk udvikling for os alle sammen. Hvor vi alle sammen kan blive rigere. Ikke på bekostning af naturen. Tværtimod så bygger vi ind i det system, som man nu er i gang med at gøre det i stor stil i Kina for eksempel. At vi ikke længere driver rovdrift på naturen eller bare spyrer det hele til med kuldamp og så videre, så vi ikke kan ånde. Nej, tværtimod på en måde, hvor vi organiserer det, således at det også, vi holder vores omgivelser rene, således vi også kan holde ud at leve her.
Og det kræver jo så, at man... en ting er at sige nej til det her. Vi har ikke lyst til at tage det økonomiske overskud, vi måtte have, og bare sådan skylle ud i toilettet. Vi har brug for det. Vi bliver flere mennesker, der skal have en højere levestandard, og det må komme først. Men skal vi få... Så det er godt, man siger stop, men der er jo så også nødvendigt, at man erstatter den her forkerte konsensuspolitik, man har haft med klima og så videre, med naturvidenskab, med en indsigt i, jamen, hvordan fungerer naturlovene her faktisk? Hvordan fungerer vores biosfære? Hvad kan vi mennesker faktisk? Hvad er vores muligheder for at gribe ind i det her og gøre tingene meget bedre? Det er ikke optimalt at bare blive ved med at brænde stadig mere kul af for at få vores elektricitetsproduktion. Det er en genvej, fordi kul findes rigtig mange steder, og hvis man laver nogle gode filtre og sætter på skorstenene, så kan man også fjerne rigtig meget af de ellers meget forurenende partikler, der ville komme ud. Men der er altså bare noget, der er langt, langt bedre. Hvis vi har kernekraft i stedet for kulkraft, så er det langt mere energiintensivt. Det er langt. Kriser ikke nær så meget. Vi har en mere kontrolleret proces. Vi kan få mere koncentreret energi. Samtidig så er det også et skridt på vejen mod næste store gennembrud i vores økonomi, som er, når vi går over til fusionsenergi. Når vi er i stand til at tage atomkerner og smelte dem sammen og frigøre langt mere energi, end man gør ved kernekraft. Men ikke nok med det. Få en langt bedre form for energi, som hvor vi for det første sparer en masse af de problemer med radioaktivitet, som vi har med fissionsenergi. Men også samtidig vil være i stand til at tage ting, som vi i dag ved eksisterer, som helium-3 på månen. Høste det, bringe det ned til jorden og have mere eller mindre ubegrænsede mængder af energi for hele menneskeheden i rimelig lang tid fremover. Om det så er 10.000 år eller 20.000 år eller hvad det er, lang tid. Tid nok til, at vi nok skal finde nogle nye energikilder, før det tager slut. Problemet er indtil nu, at de eneste, der virkelig tager det her alvorligt, det er kineserne. Jo, vi har ITER-reaktoren, som Danmark og andre er med til at blive her fra europæisk hold er med til at betale til. Det er godt. Men hvis man tænker på alt, hvad der skal til, jamen ser man på det kinesiske program. De har et meget ambitiøst rumprogram, hvor hele ideen er at komme frem til, at man faktisk kan lave minedrift på månen, så man kan høste helium-3 på månen og tage det ned til jorden. Samtidig med, at man nu er i gang med at bygge flere fusionsforsøgsreaktorer, for virkelig at være med til at skubbe på med, at vi skal også være i stand til at få fusionsenergi. Altså der er et eller andet Global Fusion eller sådan noget der, som også Jeff Bozo og andre er med til at spytte penge i, der faktisk også forsøger at lave noget i USA. Så der er, det begynder at komme mere og mere på dagsordenen. Men vi ved, at hvis vi virkelig skal have fusionsenergi, så kræver det altså rigtig store investeringer over et stykke tid, før vi er sikre på, at vi får det. Det er ikke noget, der kommer af sig selv. Ligesom at vi aldrig nogensinde ville have fået kernekraft, hvis det ikke var fordi, at man havde haft Manhattan-programmet under 2. verdenskrig for at kunne lave en atombombe. Altså man virkelig brugte store, store ressourcer på at finde ud af, hvordan gør vi det her. Kineserne tager det alvorligt. Spørgsmålet er, kan vi også få Europa, kan vi også få USA til for alvor at tage det her alvorligt. Og jeg tror det. Ikke nødvendigvis med det søde, som man siger, eller af god vilje. Ikke nødvendigvis, fordi det europæiske oligarki pludselig får en eller anden moralsk forbedring, som gør, at de pludselig vil det gode for verden. Men simpelthen fordi, at det kan da godt være, at man midlertidigt kan forhindre kineserne i at komme frem visse steder. Det kan godt være, at man kan sige, forbyde virksomheder her i Danmark af at bruge Huawei's teknologi til vores 5G-net. Betyder det, at Huawei's 5G-teknologi ikke vil blive udviklet? Nej. Det betyder, at man vil have super gode 5G-netværker i Kina, i Afrika, i Sydamerika. Og så vil man have sådan nogle lidt sorte områder i USA og Europa, hvor man så har sådan
teknologi, der er 5-10 år bagefter. Det er alt, hvad det betyder. Man kommer ikke til at kunne stoppe Kina. Vi kan holde dem ude fra vores del af verden, men det eneste, det betyder, det er, at vi afskærer os fra den økonomiske vækst, som vi ellers ville se, og som resten af verden vil se. Den tid, hvor at vi så at sige kunne stoppe dem, er forbi. For 10 år siden kunne det godt være, at man kunne have lavet en præventivt atomkrig mod Kina og lagt Kina i ruiner. Men det løb er kørt nu. Hvis man forsøger at gøre det, så ligger man hele verden i ruiner. Og derfor så står vi med et stadig mere tydeligt faktum, at det kineserne er i gang i, det kommer ikke til at stoppe. Og når Xi Jinping er færdig med den her femårsperiode, kommer han ikke til at gå på pension, og så kan man få en eller anden amatør, der tager over. Han skal nok blive siddende. Så det her kommer ikke til at stoppe. Kina kommer til at blive ved med at tonse derudad. Så spørgsmålet er ikke, om Kina kommer til at spille en rolle i verden. Spørgsmålet er, om vi kommer til at ophøre med at kunne spille en rolle i verden. Fordi vi simpelthen bliver teknologisk kørt så langt bagud, at vi ikke længere har nogen form for indflydelse. Og jeg tror, at under de omstændigheder, hvis det står klart, at vi ikke kan stoppe kineserne, og kineserne, de vil ikke være alene, for russerne vil hægte sig på kineserne. Og det vil lande som Brasilien og lande i Sydamerika, lande i Afrika i stigende grad, og selvfølgelig også i Asien. Japanerne, de vælger kineserne, hvis det er kineserne, der er fremtiden. Det samme gør koreanerne for den sags skyld, og mange, mange andre. Så har vi spørgsmålet, skal vi være en del af fremtiden, eller blot være en del af fortiden? Skal vi blot være et stort brede, hvor man kan rende rundt og se, hvordan man levede i gamle dage, hvor vi går rundt i folkedragt og danser lidt, når de kinesiske turister kommer? Er det det? Og hvis det skal være mere end det, jamen så kommer vi til at må kaste os ind i kampen. Så kommer vi til at skulle være med og sige, jamen hvad er vores bud på, hvordan kan vi bidrage til at udvikle fusion? Hvordan kan vi være med ude i rummet? Hvordan kan vi bidrage med nye teknologiske gennembrud? Hvad har vi af kernekraftværker i stedet for vindmøller for eksempel? Og med i alt det her, så er der helt klart igen, hvis man ikke kan lykkes at skrue tiden tilbage i USA, jamen så ligger det altså, er det en oplagt mulighed, at hvis Trump skal realisere noget af alt det, han har lovet, og som han gerne vil realisere, han vil jo gerne skrive sig ind i historien som en præsident, der virkelig gjorde en forskel, så er vejen til det ikke konfrontation og krig med Rusland og Kina, som alle ellers skubber på for. Så er det tværtimod et samarbejde med Kina og med Rusland. Og sker det, og Indien så også kommer med i en eller anden form, så kører resten af verden med. Og så har vi så at sige, jamen så går vi fra at have en verdensorden, der har været domineret af nogle finansinteresser, som ikke har gjort det særlig godt, til at vi faktisk kan få en ny, retfærdig økonomisk verdensorden, hvor alle nationer har mulighed for økonomisk udvikling. Og hvor alle nationer kan have en renaissance, hvor alle nationer som en naturlig ting kigger ind, kigger ud af og ind af på en gang. Kigger ud af for at lade sig inspirere af, hvad gør andre, og så kigger man ind af og siger, jamen hvad har vi i vores historie, i vores traditioner, hvor vi virkelig var med at bidrage med noget stort. Og det tager vi så frem, det er vi stolte af, og det bruger vi så som målestokken for, hvad type af gennembrud og indsats er det, som vi vil bidrage med i dag. Og gør vi det, jamen igen, så det vi står over for i de kommende årtier, det er helt uden sidestykket i menneskets historie, men også i jordens historie, og sandsynligvis også i vores galaksis historie. Fordi så kommer vi til at se en eksplosion af videnskabelig og teknologisk fremskridt. Og med det også kulturelt og på alle mulige andre områder se menneskelig kreativitet blomstre.
så kommer vi til at kunne kigge tilbage på det sidste lange stykke tid som sådan en uhyggelig periode, hvor man glemte, at man faktisk skulle have fremskridt, at man skulle have udvikling, at man skulle gøre noget for fremtiden. Og det her, det igen, det er ikke noget, som er langt ude i fremtiden. Det er altså noget, der er ved at blive afgjort her nu. Vi har set det nu her med i Storbritannien. Jeg tror, vi vil se også processen, som løber frem i USA. Jeg tror ikke, vi skal vente til det amerikanske valg for at se, at den her proces, man har i gang i, den totalt kollapser. At den mister enhver, har mistet enhver form for opbakning. Og som vi så, COP25 i Madrid, jamen er det så bare en midlertidig stillstand på vej mod, at man så kan fortsætte processen i om et år i Glasgow? Nej, på et eller andet tidspunkt, så vil absurditeten i det, man har gang i, altså åbenbares. Og så kan man begynde at diskutere i stedet for, hvordan vores biosfære, hvordan naturen egentlig fungerer. Hvordan vi mennesker ikke kan rende rundt og begrænse vores aktiviteter og indgreb i naturen, men tværtimod gøre dem langt større. Sørge for, at områder som for eksempel Sahara og andre ting, altså vi har cirka 10% af landmassen her på jorden, det er ørken. Hvorfor er det det i 2019? Det er da dybt til grin. Vi burde have teknologien og indsigten til at løse det problem, eller også så burde vi i hvert fald få den meget hurtigt. På lignende måde, hvordan kan det gå til, at når 2/3 af jordens overflade er vand, at man så siger, at et af de største problemer, vi har, det er mangel på rent vand. Vandet er der. Det er jo saltvand. Jamen, kan man ikke lave saltvand om til ferskvand? Det kan man sagtens. Det er ikke et stort problem. Så tidspunktet er kommet, hvor vi ligesom skal træde i karakter som menneskehed. Hvor vi ligesom skal vise, at de her ting, det kan vi altså godt. Og hvis vi tager sammen og gør det, og samarbejder om at gøre det, jamen så er der ingen grænser for, hvor langt vi kan bringe det. Hvad er fordelen ved det kinesiske GPS-system i forhold til, er det mere sikkert? Ja, frem for alt, altså, så er det, så vidt jeg forstår, at du kan for det første overføre langt større datamængder langt hurtigere. Altså det nuværende system, du har, der er en vis kommunikationstid. Altså der er dels begrænset kapacitet, men der er også det ting tager tid. Og ideen med 5G, det er, at det går meget hurtigere, og det gør, at du... Fordi hvis du vil fjernstyre processer, så skal du helst kunne gøre det instantant, mere eller mindre. Det vil ikke være instantant, men du skal kunne gøre det meget, meget hurtigt, for at du skal kunne have en proces, hvor du for eksempel skal styre den på afstand. Så det er den anden ting. Det er mere det der, hvor sikkert er det i forhold til de andre systemer. Ja, hvad mener du med sikkert? Altså, at det er sværere at aflytte, eller sværere at hacke? Præcis, eller... ja. Både og. Jeg tror, det er udelukkende har at gøre med kodning. Altså, jeg tror, at eftersom du har en større kapacitet, så har du også... kan du tillade dig at bruge mere af den kapacitet på at kode, og dermed gøre det sværere at hacke og sværere at aflytte? Ja, hvis det er et tilfælde, så er det selvfølgelig det. Så... Altså, alt det der, altså igen... Det er jo lidt, som vi ser det i USA, med det her med, at det demokratiske parti beskylder Trump for at ville stjæle valg og så videre. Eller, ligesom man før sagde, at det er russerne, der vil stjæle valget. Det er dybt til grin, fordi det gør de ikke. Altså, det kan de ikke, og de vil aldrig nogensinde... der er ligesom ikke nogen måde, de kunne inde på det. Så man beskylder Trump netop nu for alt det, man selv gør. Og det er nøjagtigt det samme, der er det her. Man siger, Kina, Huawei... jamen de vil hacke, de vil aflytte. Til dags dato har vi intet
set om, at de nogensinde har brugt den deres, at det, de har leveret teknologi til at gøre det. Derimod ved vi, at man fra den vestlige efterretningstjeneste side har brugt ufattelig store ressourcer på at aflytte alt og alle. Altså, det var jo Edward Snowdens afsløringer. Og igen, Edward Snowdens afsløringer, det er så lang tid siden, hvornår? Det er nok mindst 10 år siden, at sådan, ikke? 2013 eller 8 år siden. Jeg tror, det er et stykke tid siden i hvert fald. Det med tiden har jo ikke stået, man har jo ikke holdt op. Det er ikke sådan, man er blevet meget dygtigere til alt det der lige siden. Vi har bare ikke haft nogen, der har været modig nok, ligesom Edward Snowden, til at træde frem og afsløre det. Så det er en total joke at sige, at kineserne gør alt det der. Altså jo, kineserne er jo meget ops på, hvordan kan vi overvåge og styre og holde tjek på tingene hjemme i Kina. De har en fuldt berettiget bekymring om, at der godt kunne være nogen, som ville lave lidt ballade der. Altså bare se, hvad der er sket i Hongkong, og den meget store grad af vestlig indflydelse, der har været i det. Og så er det da klart, de siger, at vi skal have tjek på det her. Vi skal sørge for, at man ikke så at sige kan vælte tingene. Altså nu har man jo disse store angreb på Kina, også for det her med i Xinjiang-provinsen. De her uigurer, at man har gjort hvad? At man havde et problem, hvor at du havde en muslimsk befolkning, som var fattig og underudviklet, og som derfor var lette ofre for propagandister, der kom ind og rekrutterede til muslimsk fundamentalistiske terrorbevægelser. Og det var så noget med, at så pludselig så var der en gruppe, der løb ind på togstationer og skar halsen over på folk med knive og sådan noget der. Altså, det var ikke super sofistikerede terroraktioner. Det gjorde dem ikke bedre. I Kina tog man, så at sige, konsekvensen af det. Man sagde, hvad er problemet her? Problemet er, at vi har en meget stor befolkningsgruppe. De har ikke rigtig adgang til at få uddannelse. De er fattige. De har ikke forhåbninger for fremtiden. Hvad gør vi ved det? Vi giver dem noget uddannelse. Så lavede man simpelthen en masse af sådan nogle lejre, hvor man simpelthen tog folk ind, specielt dem, som havde været problembørn, sørgede for at give dem noget uddannelse, sørgede for at give dem de også kunne lære et ordentligt kinesisk, sørgede for, at de kunne læse og skrive, sørgede for, at de lærte et håndværk eller en eller anden ting, så de havde noget at leve af. Og så samtidig har man lavet investeringer i økonomien, således at der ligesom er gang i de her områder. Og pludselig, så har man ikke de seneste 3 år, har man ikke haft nogen terrorangreb. Det er jo fantastisk succeshistorie. Så er man jo sammenlignet det med, hvad vi har gjort fra vestlig side i Irak, ja, eller Afghanistan, eller Libyen. Vi har brugt enorme, altså specielt USA har brugt enorme økonomiske ressourcer på de her krige. Har det gjort tingene bedre? Har det fjernet terrorisme? Eller har det tværtimod gjort tingene værre? Så kineserne har gjort noget, der faktisk fungerer. De giver folk et bedre liv. De behøver ikke rende rundt og dræbe alle sammen. Som man gør, altså igen, hvor mange folk er der døde i Afghanistan eller i Irak som en konsekvens af de her krige? Altså vi snakker om millioner. Mange millioner. Både folk, som direkte er blevet ramt af bomber og eksplosioner og så videre, men så er der også alle de folk, som ikke har fået elektricitet og mad og medicin og så videre, og som derfor har fået et kortere liv. Så i stedet for at kritisere det, kineserne har gjort, som vitterligt har fungeret, så burde vi kopiere det. Det er da præcis, hvad vi skal gøre rundt omkring i verden. Gå ind med økonomisk udvikling. Der, hvor folk er underuddannede og dermed lette ofre for propaganda og så videre, gå ind og giv dem noget uddannelse. Så giv dem en fremtid, så kan vi løse det her. Og det er bare igen et eksempel på, at man fra vestlig side hele tiden går ud og anklager alle de andre for at gøre alle mulige dårlige ting.
Mens mange af de ting, de gør i virkeligheden, er rigtig gode. Og det vi så selv gør, altså se på alt det her med Rusland. Rusland greb ind i Syrien. Hvor er det frygteligt? Hvordan kunne de finde på det? Så har de støttet Sadat-regimet. I stedet for at gøre sådan nogle ting med at kæmpe for frihed, som vi gjorde. Hvad var det, vi gjorde? Vi støttede Islamisk Stat. Islamisk Stat havde aldrig eksisteret, hvis det ikke havde fået den vestlige opbakning, så at sige. Og igen, altså, tiden er kommet, hvor vi ligesom må droppe hykleriet, droppe propagandaen, droppe alt det her fis, og begynde at kigge på tingene sådan lidt mere klarsynet. Og gør vi det, så vil vi finde ud af, at Rusland og Kina og mange andre lande prøver det også, det er vores naturlige venner i det her. At vores den største fjende, vi har, det er kaos. Det er nationer i opløsning. Det er nationer, som de ser ud, hvis man har permanent krig, som vi har set det i Afghanistan eller i Irak. Så det er det. Og det er så også, altså, det er ikke et spørgsmål, om man skal være Trump-fan, om man skal mene, at alt, hvad Trump siger og gør, er super godt, eller om man kan lide hans stil. Faktum er, at hvis Trump siger, den her politik med permanent krig er forkert, vi skal trække tropperne ud, vi burde i stedet for samarbejde med de lokale aktører om at skabe stabilitet, så det er rigtigt, og det er fornuftigt. Ikke fordi Trump siger det, men fordi det er fornuftigt. Og det er det, som man ligesom må altså igen, den her absurditet, vi så, at fordi Barack Obama, altså vi har ikke haft en amerikansk præsident, som har startet så mange krige og død og ødelæggelse. Dronekongen kendes han også, ikke? Altså, fordi han dræbte flere med droner end nogen anden præsident. Og han fik Nobels fredspris, ikke? Altså det er du... Hallo? Hvad foregår der lige her? Og det er igen... Jo, men han var jo sådan en rar mand. Han talte så flot. Ikke? Det gjorde han jo. Altså det er ikke, at man taler flot. Det er ikke, at man har et flot jakkesæt. Det går ud på... Det er, hvad konsekvenserne af den politik, man fører. Det er det, der regnes. Bjørn Lomborg, han har for nylig lavet en beregning, hvor nu sætter 15% på løn, eller fradrag på lønsedlen. Han siger 62.000 per dansker i tiden frem til 50 per år. Det er jo lidt mere end 15%. Ja, men jeg skal heller ikke gøre mig klog på præcis. Nej, hvis du kigger på hele arbejdsmarkedet, så passer det nok meget godt. Hvis du kigger på hele arbejdsmarkedet i snit, så passer det nok meget godt. Altså, der er jo nogen, der får sådan en løn, og nogen, der får sådan en løn, og nogen, der får sådan en løn. Og snittet af det, der passer det nok. Hallo? Kan I høre derude? Det meget godt. Prøv at sige noget. Hvordan kan jeg? Ja? Jeg kan da godt høre dig, Christian. Det er inde i kontoret. Jeg skal bare lige se, hvordan jeg skruer op her for lyden. Det kan jeg gøre her. Er der nogen af jer, der har spørgsmål? Nej, jeg lytter bare med. Tak. Kan du høre, hvad jeg har spørgsmål? Ja. Pelosi. Det synes jeg var rigtig skarpt, og jeg tænker på, om du har nogen idé, om det kommer ud i medierne, om det kan give en debat og ligesom et skred i, hvad skal vi sige, det der sker i USA, befolkningens holdning. Der er en mulighed, altså som sagt, Washington Post havde det i sin helhed. Wall Street Journal havde også store dele af det, så det er jo normalt en indikator på, at så er der også en mulighed for, at det bliver taget op i den danske presse. Altså hvis det ikke har stået i New York Times eller Washington Post, så eksisterer det jo ikke. Så det er der helt klart en mulighed for.
Man skal virkelig ikke, tror jeg, undervurdere den grad af hybris, der har været i det, demokraterne laver med det her. Det er simpelthen så utroligt, det man har gang i. Og ja, men efter hybris, så kommer nemesis, ikke? Altså, så kommer måske gudernes straf, ved jeg ikke, om det er. Det kan også være, det er vælgernes straf. Men jeg tror ikke, man kommer til... Altså, vi er også i gang med at grave nogle ting frem. Altså, mange af de her folk, der kører det her, som blandt andet ham her, Schiff, som er en fra demokraterne, der ligesom har været helt central i alt det her. Han er efterretningstjenesternes mand. Altså, han har simpelthen... Det meste af hans tid har han brugt ved at sidde og arbejde for dem direkte i forskellige, som advokat og forskellige ting. Og der er mange ting, som vi også vil bringe frem, som ligesom vil afsløre, hvor absurd det her er. Og igen, nu så vi den her rapport, man lavede, den her Horowitz-rapport, om hvordan at FBI, hvor råden kulturen havde været i FBI. Men man tog ikke rigtig konklusionerne af det. Justitsministeren har jo allerede sagt, at det vil han gøre. Han vil sørge for, at de her ting bliver efterforsket, at de simpelthen bliver givet videre til rette instans, således at folk også kan blive dømt for det her. Og man kan komme til bunds i det. Og det er, så der er ligesom utrolig meget potentiale i det her. Og det, der har manglet indtil nu, har jo været det, at alle de her efterretningsfolk, og det var enten det Comey eller ham her Clapper, som var ham, der i sin tid fik Edward Snowden til at hoppe af, fordi han stod direkte og sagde over for kongressen, at vi ikke overvåger den amerikanske befolkning. Og det vidste Edward Snowden jo, man gjorde, så derfor sagde han, nu må jeg altså fortælle, hvad jeg ved. Alle de her folk, de har løjet, de svindler, de bedrager, og de er ikke blevet stillet til ansvar. Og tiden er kommet, hvor det monteres, altså på et eller andet, når det begynder at ske, hvis man faktisk begynder at sætte nogle af de her folk i fængsel, hvis de må forlade deres lille, altså fordi, hvad sker der for eksempel, sådan en som James Comey, han blev fyret fra FBI, så bliver han ansat som en eller anden konsulent for medierne og tjener, jeg ved ikke hvor mange millioner på at sidde og lyve om ting og sager inden. Hvis han så pludselig kommer får lov til at sidde 5 år i fængsel eller et eller andet, og får lov til at ligesom mærke realiteterne, og ligesom få også blive skammet ud for det, han har lavet, så har det en betydning. Fordi så alle andre, der sidder der, de må pludselig til at overveje, jamen, måske skal jeg lige holde lidt igen med at lave de her ulovligheder, fordi det kan være, det er mig, der ender i fængsel næste gang. Men indtil nu har det været en gratis omgang. Så jeg tror... Det her har et enormt eksplosionspotentiale, og allerede nu kan man jo også fornemme, altså selv i dækningen i de danske medier, så er alle tvunget til at sige, men det kan jo også godt være, at det ikke går så godt for demokraterne, det her. Det kan godt være, at det i virkeligheden hjælper. Jeg tror, jeg har ikke set en avis, som ikke har haft en eller anden artikel, hvor der har stået, det kan godt være, at det her hjælper Trump mere, end det skader ham. Hvilket er fuldstændig korrekt, det er meget sobert. Altså igen, hvad er Trumps stærkeste kort? Hvorfor var det, Trump blev valgt? Det var fordi, at Washington ikke kunne lide ham. Når man så pludselig rejser en rigsretssag mod ham, som for kun tredje gang i USA's historie, på et utroligt tyndt grundlag, om ikke andet så fortæller det, da folk, at ham der Trump, ham kan vi stadigvæk ikke lide. Det er ikke sådan, at Trump er blevet en del af gutterne i Washington. Så det er jo ikke til skade for Trump, det er til gavn for Trump. Altså og det er den her omvendte logik, folk ikke helt kan forstå. Altså det er der, hvor specielt i et land som Danmark, hvor vi alle er så lydige, vi gør, hvad vi får besked på. Vi tænker, som vi får besked på at tænke langt hen ad vejen. Så har vi svært ved at håndtere det der. Det her oprørske gen, der er i USA. Det her med, at folk siger, jamen jeg vil have lov til at have mit gevær hængende hjemme på væggen. For hvad nu, hvis myndighederne begynder at lave noget, jeg ikke kan lide, så skal jeg kunne forsvare mig. Og det kan vi slet ikke håndtere. Altså, det er jo anarki. Det er jo,
Altså, staten er jo til for os. Ja, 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 ja. Men hvad nu, hvis... Altså, i USA har man en helt anden noget helt andet. Og det her, så her, jamen alle siger, om det er jo klart CO2. Vi er klart, vi skal begrænse CO2 med 70% i 2030. Det er jo klart, det kan vi jo alle sammen blive enige om. Altså, i USA, så er der en... Størstedelen af befolkningen har aldrig nogensinde købt ind i hele det der grønne fjes. Det bare fordi, at Washington Post og New York Times siger det, så siger folk ikke, og så begynder de ikke at bøje sig i støvet, ligesom at sige, jamen så er det vores nye mening. Og det er derfor, man også... og det er derfor, vi kan have et fænomen, som er sådan noget som med Trump, at man ligesom kan skifte kurs så radikalt. Problemet er så, Trump har ikke de vise sten. Han er god til at ligesom sige fra, han er god til at være i opposition, men han har ikke den indsigt i verden, og, som vi har. Han har ikke en økonomisk politik. Der er mange ting, han ikke har. Og derfor så skal skridtet også tages, skal vi også et skridt videre, at vi ligesom må få lov til, at han tager sådan nogen som os ind, og er med til at designe en politik, som faktisk kan fungere. Og muligheden findes der. Altså igen, det gode ved Trump er, at i en vis forstand er alt er muligt. Han kan gøre én ting den ene dag, og så kan han gøre det stik modsat den næste dag, hvis han, så at sige, får grunden til at skulle ændre mening. Og så har vi nogle stemmer, altså nu sagde jeg nævnt det der med Bjørn Lomborg for eksempel, ikke? Det sætter man sig ned og kigger på alt det her. Altså alt, hvad man gør i klimaets navn netop nu, er forkert. Altså selv hvis man troede på det, og faktisk ville gå sobert til værks, så ville man jo kunne gøre meget mere for meget mindre. Altså igen, hele den her idé, man for eksempel, man siger, jamen i Danmark, vi kan jo ikke gå rundt bare og lave projekter i andre lande. Det vigtige er, at vi begrænser vores CO2-udledning. Så vi kan statuere et godt eksempel. Nå jo, hvis vi så bruger en hel masse krudt på det, hvad effekt har det så på klimaet? Ingenting. Fordi vi står for under en promille af den globale CO2-udledning. Så selv hvis det var det, der var problemet, så betyder det ingenting. Det betyder noget, hvad USA gør, hvad Kina gør, hvad store spillere gør, hvad Danmark gør totalt ligegyldigt. Det er vitterlig en dråbe i havet. Hvorfor så gør det? Fordi vi skal... statuere et godt eksempel, fordi vi skal vise symbolpolitik. Ikke? Og det er... Og vi, igen, vi kunne gøre så meget... Hvis vi nu så i stedet for sagde, jamen vi sætter os for, at vi vil statuere et godt eksempel. Så kan vi jo begynde at sige, jamen okay, hvis vi bruger 0,7% af vores bruttonationalprodukt på ulandshjælp, så lad os statuere et eksempel, hvordan man virkelig kan gøre noget for sådan nogle penge. Ikke bare tons det ud til et eller andet tilfældigt, og så sige, nu har vi brugt nogle penge på det. Hvordan kunne vi faktisk lave nogle nøgle, også for eksempel, i lighed med hvad kineserne gør, nøgle infrastrukturprojekter, som virkelig flytter nogle ting. Ja, det kunne godt være uddannelse. Det kunne også godt være hospitaler, det kunne også godt være elkraftværker. Ting, der gør en forskel. Hele den her nødhjælpsindustri, det er en mareridt. De lever af at holde folk.